Hvad er god kunst? Kunst, der kan mærkes. Og hvordan kan man mærke kunst, og hvad kan man bruge den til? I dag taler jeg med Camilla om kunst, betydninger, om tid, om liv, om relevans, om her og nu, og hvordan hun er mærket af kunsten. Hvad er god kunst for dig? Jamen, god kunst for mig er kunst, der rører os. Det er kunst, der måske kan få os til at se lidt anderledes på vores hverdag, og i virkeligheden det at være menneske. Kan du huske første gang, at du kunne mærke, at kunsten kunne noget særligt for dig? Ja, altså, en af de tidligste minder, jeg har om og mødet med kunst, det var, jeg tror, det har været på et skolebesøg i virkeligheden som barn, hvor jeg så et stort, meget stort maleri, næsten 4 meter i bredden og 3 meter i højden af Svend V. Hansen, som er en dansk maler, sådan en efterkrigstidsmaler. Fuldstændig voldsom maleri, hvor man ser 2 eller 3 mandsfigurer, der sidder oven på 3 andre mandsfigurer i sådan et mareridtagtigt landskab. Og det var simpelthen sådan en helt fysisk, nærmest en kropslig oplevelse for mig, at stå foran det der store maleri, der var så voldsomt. Det værk, du har peget på i dag, hvad er det særlige for dig i det? Jamen det særlige for mig i det billede, det er, at det er et billede, der netop handler om de store emner, store eksistentielle emner, som liv og død. Det er et værk, der også berører mig selv personligt, og som jeg tror kan sige os noget i dag. Netop det, at kunsten på tværs af tid kan røre os og give mening, tage fat på nogle af de store væsentlige spørgsmål her i livet, er noget, Camilla har fokus på. Jamen altså, vi sidder jo her over for Ejnar Nielsens maleri, Den blinde pige, som forestiller en kvinde, der står for enden af en sti foran os. Hun har en mørk kjole på, og så står hun med lukkede øjne og koncentrerer sig om at holde om de her blomster, hun har i hænderne. Vi ser, det er mælkebøtter i 3 forskellige stadier. Nogle af blomsterne er ikke sprunget ud endnu. Og så ser man simpelthen den her gule blomst, som vi kender så godt. Og så står hun altså og rører lige så forsigtigt med fingerspidserne på den her afblomstrede frøkuppel, kunne man kalde den, fra denne her mælkebøtte. Hvorfor står hun med mælkebøtter i 3 stadier? Jamen altså, Ejnar Nielsen, han er jo et eksempel på en symbolistisk maler. Og symbolisterne var meget interesseret i symboler i kunsten, som kunne symbolisere liv og død. Og det er jo netop det, han viser med de her blomster i de tre forskellige stadier. Altså, vi har fødslen, vi har livet, og så har vi altså døden, hvorefter der kan komme nyt liv. Så den her livscyklus er noget af det, han er utrolig optaget af i det her billede. Hvorfor bruger han guld i det her maleri? Det var blandt andet også noget, det mange spurgte til, da værket blev udstillet i 1898. De kunne simpelthen ikke forstå, hvad det var, han ville med det her billede. For det lignede jo ikke virkeligheden. Og det er måske netop, fordi det ikke er virkeligheden, vi ser. Måske det er et indre billede, som den her blinde kvinde har. Et her paradisagtige landskab, som hun ser bag sine lukkede øjne. Er det her et karakteristisk værk for Ejnar Nielsen? Det er det for den periode, det er malet i. Ejnar Nielsen, han var ung billedkunstner. Han var færdiguddannet på det her tidspunkt i København. Og han rejste fra København, han var opvokset her. Han rejste til en lille midtjysk by, der hedder Gjern, som ligger mellem Hammel og Silkeborg. Han boede i den her pulserende storby, og ligesom at skagensmalerne tog til Skagen, og de fandt deres folk og deres landskab der, så fandt han altså sit landskab i Gjern. Hende, der inspirerede ham til maleriet, det var en lokal kvinde i byen, der hed Dagmar Andersen. Hun var jævnaldrende med Ejnar Nielsen, og hun var blevet blind som 7-årig efter en sygdom, og var organist i byen. Så hun har jo også den her følsomhed, tænker jeg, og oplever verden gennem nogle andre sanser end synssansen, som er så vigtig for Ejnar Nielsen selv som billedkunstner. Så jeg tænker, hun har inspireret ham. Hvad kan vi bruge sådan et maleri til i dag?
Altså, Ejner Nielsen, han er blevet kaldt for dødemaleren. Og mange af de billeder, han maler i Gjern især, er blevet kaldt for hans sygejournal fra Gjern. Fordi han maler mange af de syge, de tuberkuloseramte i byen. Og han er meget dyster. Det her billede er jo i virkeligheden, synes jeg, ikke nær så dystert som nogle af hans andre billeder. Og jeg tror, det er vigtigt at holde sig for øje, at det også handler om livet, og vi skal sætte pris på det, når vi er her. Så jeg tror, det er noget af det, Ejner Nielsen vil sige os. Så det var bare et værk, men med mange betydninger. Tråde, der fører fra den gang frem til her og nu. Men det var bare et værk. Jeg tænker, ja, jeg kommer tilbage.